Det er sjovt med de der skåle til vand. Ja. Det øger jo det der, at det ruster lidt. Har du set, at det er fuld af alt muligt? Ja, det kunne, de, kunne de måske også godt holde den ren, ikke? Ja. Det var der så ikke sidst, det var ham der. Det der kan lige regne. Nej, og se, nu det, prøv at se det store blad, der ligger der. Nu er det rigtig efterår. Kan du lide disse her skulpturer? Ja, jeg kan rigtig godt lide. De er ikke så hyggelige, vel? Nej, jeg synes, jeg kan godt lide det. Også igen kontraster og sådan noget. De er meget flotte, især sådan med sidelys. Kan du se det med skyggerne? Ja. Det er mærkeligt med de der skåle til vand, fordi hvad er egentlig formålet med dem? Ja, det kan man godt sige. Ikke sandt? Det kan man godt sige, hvad er formålet, men her... Ja, så også der er edderkoppespinde og sådan noget. Ja, det er der. Jeg tror, det er den der, de har skåret ud og bare lige drejet. Tror du ikke det? Jo. Det er ligesom den, det er ligesom den mest rene, ikke sandt? Ja. Den mest enkle. Der er jo en del kunstnere, der har arbejdet med jern og sten. Det er jo to materialer, der er gået sammen, fordi det er sådan lidt råt, lidt direkte. Det her, det er jo et naturmateriale rent, og det her, det er formet af mennesket, men virker næsten ikke sådan. Og når det står og ruster, så begynder det jo at få samme karakter. Så sådan en granitsten og rusten jern går godt sammen. Og så er det jo specielt ved, at de er helt flade, og egentlig, det er næsten mere relief, end det er skulptur. Og egentlig ser man tit sådan nogen på steder, hvor der er dårlig plads. Jeg tror, det er nogle vinduer. Det virker som om, at det er et hus, og der er fire vinduer, og så kigger beboerne ud. Og det er sådan set en meget hyggelig idé, men så kommer der også noget lidt uhyggeligt. Med de her skrå afskæringer, altså det er jo en skulptur, der tager imod folk, når man kommer. Og den er meget skæg med de, det kan godt ligne et ansigt, den der sten. Og det der kan også godt ligne et ansigt. Og de her tror jeg også skal ligne ansigter, den måde de sådan er de spidse her foran. Det er ligesom man ser folk, der bor her i huset. Men jeg synes også, der er noget uhyggeligt over de der skrå afskæringer. Sådan, som om man får kappet hovedet af her nærmest. Så er der den her mærkelige skål til vand. Det er sådan lidt... Det er også lidt religiøst. Der ligger en masse rust hernede. Og sådan lidt religiøst, som om det var sådan et vievandskar fra en katolsk domkirke. Vi kan prøve at gå herhen. Her kan man se hele serien. Man skulle næsten tro, at det er lavet af malere, fordi de er helt flade. Og de ligner sådan et maleri af Poul Gadegaard eller Richard Mortensen. Det ligner sådan et maleri, hvor der kommer et nonfigurativt rum, og man
det der nonfigurative rum er lige kippet ud af lærredet og bliver en lille bitte smule tredimensionelt. Og så kan man se, hvordan der er sådan et forløb. Ligesom der er sådan et vindue, et kvadrat, der er skåret i billedet. Og så den der form, man har skåret ud, den tipper man lige på skrå. Og så kommer der sådan nogle ret spændende, komplekse rum. Når man ser den her, er der nogle enormt spændende, komplekse rum, lavet med de der enkle midler, at man skærer sådan en firkant ud og lige tipper den 30 grader. Jeg synes, det står flot her ved hjørnet, hvor man sådan gradvist drejer sig omkring hjørnet og ser dem alle sammen. Det er en god måde at ankomme på. Skulptur hedder Livets Træ og er lavet af Erik Nyholm, og det er jo et klassisk motiv, der går tilbage til, ja, som vel egentlig findes i mange kulturer, man har haver og har et træ i haven og vandløb, og det er en gammel, men jo blandt andet jo en kristen idé. Det er jo lidt speciel udførelse, fordi det ligner mere nogle bjælker, der er slået sammen, end det jo egentlig ligner et træ. Det har fået en lidt hård medfart. Man kan se, at der er røget et ordentligt hjørne af her. Og det er enormt svært at lave store ting i keramik. Man kan ikke brænde så store ting. Det kan man nu. Det kunne man ikke før i tiden. Den her er fra 1989 til 90. Man er blevet dygtigere og dygtigere og kan nu brænde meget store ting. Jo større ting de er, jo større er faren for, at de revner og eksploderer under brændingen. Og derfor kan man også se, at den her er lavet i flere dele, som så er blevet sat sammen. Og det er selvfølgelig altid et problem, fordi at de steder, hvor de er sat sammen, bliver den nemt lidt sårbar. Man kan se det her. Det er ret tydeligt, at den er sat sammen her. Og disse her blomster er lavet i flere dele. Den midterste del er sat inden i, i bladene, og så er de bagefter sat fast på træet eller bjælken. Og det er alt sammen sårbare punkter, hvor det hele kan gå i stykker, fordi der siver vand ind, og mørtlen langsomt nedbrydes. Et træ vil jo normalt have rødder, og som ligesom vil danne overgangen til jorden. Men her går den bare lige ned. Det er egentlig lidt forkert af træ, fordi et træ skal have en stup, og man skal kunne se rødderne. Og det har igen noget med det der at gøre, at det mere er som en bjælke end som et træ. Og så kommer det her mos, der vokser her, som faktisk formidler overgangen. Det ser meget pænt ud, men det her, det er jo ikke godt, at det der, det er slået af. Og det er heller ikke godt, at de ikke vasker den. Den er jo simpelthen møg beskidt. Se, der ligger jo vand der. Når det regner, kommer der vand her. Så gror der mos her. Der skal de have en mand ud med en kost, eller en børste og en spand vand. En gang om året, eller et par gange om året. Det kan de ikke være bekendt. Når man har et kunstværk, skal man passe det og holde det rent. Man skal ligesom vælge, Skal det patinere og begynde at blive lidt naturligt, eller skal det stå rent? Og keramik kan jo ikke patinere. Det er jo noget af det stærke ved keramik, det er, at man kan få så kraftige farver, som ikke falmer. Det her, det er jo allerede over 25 år gammelt, og den her blå står jo fantastisk flot og kan jo holde i hundredvis af år, indtil der kommer en eller anden idiot forbi med en hammer. Og man kan jo sige, at mange mennesker, der kommer her, er måske lidt forslået og lidt medtagende. Så på en eller anden måde er det måske meget smukt, at træet er sådan lidt knækket, lidt sammenflikket. Og blomsterne er nogen, der sådan er
sømmet på, så det hele hænger nogenlunde sammen. Der er sådan en vis form for humor, der er sådan en vis form for indfølgning i situationen. Det står lidt mærkeligt her, men hele området her er jo mærkeligt. Og så for ligesom at give den lidt rum, så har man sat den her tæt på bygningen. Altså folk tror, at kunst, det er sådan en ting, man stiller op. Det er det sådan set ikke. Det er et rum, man skaber. Omkring det her blomstertræ, det er sådan lidt et blomstertræ. Sådan et japansk blomstertræ, kirsebærtræ, med de store rosa blomster. Omkring det her træ skal der være et rum af skønhed og vækst og forår, men også af noget lidt, voldsomt med alle de her grene, der er knækket, og den her måde, træet er så kantet på. Det er jo ikke normalt, at træet er så kantet. Så der kommer sådan et rum af nogle stemninger, og nogle følelser, og nogle forhåbninger, og noget medlidenhed, hvad skal vi sige. Der kommer forskellige rum af følelser og stemninger omkring det her, og det er lidt svært ved at opstå, det her gudsforladte sted. Så du har taget et foto, hvor man ser sådan nogle stængler komme op i mellemrummene. Ja. Men det ser ud som om, de er væk nu. Ja, det jeg tror. Det måske være noget gardner eller et eller andet, der har været fjernet. Hvornår har du taget de billeder? En gang i sommer, tror jeg. Ja, du kan også se på dine billeder, går det der buskads helt herude foran. Ja. Ind over cykelstien. Ja. Det er blevet klippet i mellemtiden. Der er noget der. Kan du se det? Ja. Der er noget der. Er det særligt det, du er interesseret i? Hvordan der sådan ligesom sker et eller andet, og der kommer... Fordi det hele er jo så geometrisk og rent og stramt, og så pludselig kommer der en busk op der. Ja, sådan det er ligesom... Det driller jo lidt, ikke? Ja, nemlig jeg driller, jeg lyser ødelægger, men det er jo ikke helt det rigtige ord. Ødelægger ikke det helt rigtige ord, men det forstyrrer lidt, ikke? Ja. Måske på en god måde, ikke? Ja, nemlig også, at man kan jo sætte en masse ting op sådan... kunstigt op, men alligevel så vil naturen altid vinde. Man kan ikke styre det hele. Nej, og så kan man sige, naturen er også ligesom et lille mønster. Ja. Med bladene og grenene der. Så det gør ikke noget, vel? Nej, overhovedet ikke. Ja. Hold da mærke til, at sort er ikke med. Nej, det er rigtigt. Der er hvid er der. Der er hvid, der er rød. Nej, der er heller ikke rød. Der er blå og gul. Det er primærfarverne, og så er der grøn og violet og orange, det er sekundærfarverne, og så er der hvid, men der er ikke sort. Ja, det er faktisk rigtigt. Og så er det ligesom om, at grundformen er meget trekanten. Ja. Der er noget trekantet over det, ikke? Kan du se, at de er signeret dernede til højre? Ja. Så her kunne man også godt lige tage en kost eller en klud og lige tørre det af for neden der. Der kommer jo støv og jord. Når det regner, kommer der lidt støv op. Men det holder flot, ikke? Ja, der er ikke særlig mange steder, hvor der rører noget af. Der er lige sådan få steder, hvor der rører noget af. Er der gået noget af nogle steder? Ja. Der. Ja, det kan være frosten, der sprænger det. Ja. Ellers holder det flot, ikke? Jo, og her er der også noget, man er ikke ved. Det er ikke godt. Det er tyndt af glasur alligevel, kan du se det? Ja. Det er lidt tyndere, end jeg havde regnet med. Det er imponerende. Hovedbygningen er jo fra omkring 1851, og i gamle dage var der en port og en havemur, som egentlig var enormt smuk, og det er trist, man har revet det ned. Jeg ved ikke, om det kan genopføres nu, som ligesom signalerede, nu kom man til en have og et beskyttet sted og et lidt lukket sted, hvor der var ro og hvor man var lidt afsondret. På mange måder signalerede, hvad det var, man kom til. Og så har man bygget det her på begge sider af indgangen, hvor jo ingenting rigtigt hænger sammen længere. Og så har man sat disse her kunstværker op, som hver for sig er ganske udmærket, men uden at det sådan rigtig løser problemet, nemlig at lave en smuk
indgang, der signalerer, hvad det er for et sted, man kommer til. Og hovedproblemet er jo, at moderne arkitektur er så utrolig grim. Grimme materialer og grimme farver, og alt er grimt. Og så prøver man at lappe på det ved at stille nogle kunstværker op. Og det bliver der nogle gange nærmest bare værre af. Og jeg synes, det er et fint kunstværk. Det er lavet af Vibeke Andersen og John Steffensen. Og det er fra 1993. Og er på mange måder fint, fordi at det jo er lavet af nogle glaserede, ja, nærmest mursten, som det her er muret op af i forskellige mønstre. Ofte med sådan en diagonal. Man kan se, der går en diagonal, som gør, der kommer nogle trekanter, pyramideformer hele vejen ned. Jeg synes, det er meget raffineret, og det holder jo også fantastisk godt. Altså, når man tænker på, at det er fra 1993, det er 25 år gammelt, og farverne står enormt flot. Ser ikke ud til, at de er falmet, og de kan nok også holde sig lidt af vejret, og regnen skyller fugleklatter væk igen. Så det er på mange måder flot, men det hænger jo ikke rigtig godt sammen med bygningen. Bygningen er jo sådan bunkersagtig, grå og brun og trist og bastant. Og så kommer det her med de enormt stærke farver. Det er ligesom, det ikke rigtig hænger sammen. Og er måske ikke sådan det helt rigtige lige til den bygning. Det er godt minder om en anden kunstner, der desværre er død nu, som arbejder med lidt af det samme. Han hedder Niels Nedergaard. Han var også meget optaget af Egypten og egyptiske mønstre i kunsten. Man kan sige, at det her skiller sig ud fra noget af det andet, som vi har set og kommer til at se i dag, ved at det ikke sådan psykologiserer. Der er enormt meget af det kunst, der er stillet op her, der psykologiserer. Har du det godt, eller har du det dårligt, og hvordan har du det i dag? Og den er meget medfølende og indfølende. Hvorimod det her, det er mere geometri. Det er mere formelt. Det omklammer ikke folk så meget. Om man går forbi og er i godt humør eller i dårligt humør, det må man selv rode med. Det er der bare. Og så må man selv læse ind i det, hvad man ser i det, om det er ligesom man ser ind i hjernecellerne, hvor det hele er fuld af vinkler og små dele, der drejer rundt, eller hvad man ser i det. Det er meget smukt og meget forfriskende, måske lidt hårdt i farverne. Det er de tre hovedfarver og de tre sekundære farver. Det er lidt hårdt i farverne. Det er ikke så afstemt. Det er meget ungdommeligt. Det kunne gå mange steder. Det kunne også være et gulv. Det kunne være på en skole. Det kunne være alle mulige steder. Det kan også flot, det kan holde til at være udendørs. Men det skiller sig meget ud her. Det må et kunstværk også gøre. Minder mig om forfatteren Goethe, som i sin have havde en sokkel, der var som en kube. Ovenpå den stod der en kugle, det hele af sten. Og det var sådan ligesom de geometriske grundformer og det fuldendte. Og den her, den er lavet af Netta Damgaard og hedder Cumulus. Det er jo skyer, der hedder Cumulus, og er fra 2000. Og jeg synes, det er en rigtig flot skulptur til en park. Og også en rigtig flot skulptur til et sted som det her. Det er jo det, vi talte om for lidt siden, oppe foran John Steffensens og Vibeke Andersens mosaik eller mønster, at den var sådan ligesom geometrisk og et mønster og passer jo til sig selv. Og den her er også sådan ligesom, den er ikke sådan psykologiserende og fuld af smerte og angst og lidelse, og den hæver sig over, hvordan man har det i dag. Fordi den består af to halvkugler. En med kuglen opad og en med halvkuglen nedad. Og så står den sådan lige lidt hævet her, og så er der en cirkel her, og så spejler den himlen. Og den er sådan mere kosmisk. Den er ligeglad med, hvordan du og jeg har det i dag. Det er underordnet. Det er kosmos. Det er himlen. Det er skyerne. Det er verdensaltet. Og så er det der, at når man går, og sådan har jeg det i hvert fald lidt selv, at man er meget tilbøjelig til at gå og kigge ned. Ned i jorden og kigge nedad. Og så går man gående her, så ser man den, og så tænker man, ja, kig op. Ikke? Og den siger, kig dog op. Se dog himlen. Kosmos. Ikke sandt? Verdensaltet. Der er filosofi i den, og den er,
den er større end vi er og siger, der er noget, der er større end dig. Se op. Og sådan så super enkelt med en halv kugle der og en halv kugle her, og så lige cirklen her. Og så, man kan jo godt sige, at den måske egentlig er lavet af nogle meget, hvad skal vi sige, billige materialer, lidt primitive materialer, indfarvet rød cement og et spejl her. Og især spejlet har jo ikke godt af at være herude i haven. Det er så revnet der, og sølvbelægningen ætses væk. Men omvendt kan man sige, at der sker noget fantastisk her. Det er jo helt maleri, der opstår her, ikke? Med den her sølvblå, og så kommer det røde. Der hvor sølvet forsvinder, kommer det røde fra betongen frem, og danner sådan nogle bløde buer. Ligner sådan en abstrakt maleri med sådan nogle organiske former, der kommer frem. Det er klart, den er jo egentlig meget skrøbelig til at være udendørs, og hvis den får et slag, revner glasset jo, og der kommer vand ind under. Men omvendt må man sige, at den der nedbrydning og den der forvitring, som vi også har set på flere af de andre skulpturer, den er faktisk meget smuk med de der sådan elastikagtige bløde former, og de der strukturer, som det indsivende vand danner. Og så ligger der lige et blad her, ikke? Og den er sgu flot. Nu hedder den jo cumulus, og det minder jo om, at det egentlig er skyerne, man skal kigge efter. Og prøv at se, når man står og kigger ned i den nu, så kan du se den blå himmel, de hvide skyer, og så kan du se reflekteret i spejlet, ja. Og så kan du se spejlets sølvoverflade, og så kan du se der, hvor sølvoverfladen er ved at forvitre, og hvor det røde kommer frem. Ligesom man ser mange billeder inde i hinanden, sådan ligesom lag på lag. Har du lagt mærke til det? Ja, som en slags portal. Portal? Den anden verden. Det kan man godt kalde det. Og egentlig, nu er vi lidt heldige i dag, for de der hvide skyer, det mønster, de laver, det kan godt minde lidt om det mønster, som er her, ikke? Sådan en række former med nogle store mellemrum imellem, der ligesom danner en struktur og binder det sammen. Jeg synes, det er en rigtig flot haveskulptur. Ja. Egentlig også fordi, at der ikke noget med noget træ og sten, eller der er ikke noget have i den, vel? Det er himlen over os. Ja, så er det jo forskelligt, for hver gang man kigger, fordi himlen er forskellig. Himlen er forskellig. Og lyset er og sådan noget, så der vil altid være forskel på, hvordan den ser ud. Ja, vi er heldige i dag med det gode lys, som gør, at man får himlen reflekteret rigtig flot. Og så er der lige den der sky over os. Jeg ved ikke, om det er en cumulussky. Har du forstand på skyer? Jeg tror ikke, det er en cumulussky. Jeg mener, det er de der store. Ja, det er de store. Så vidt jeg husker. Det er mærkeligt, at den ikke hedder himlen, eller the sky, eller kosmos. Den hedder cumulus. Det er egentlig lidt mærkeligt, ikke? Ja, men det er også et meget rundt ord, synes jeg. Det cumulus, sådan. Det, er sådan, det virker rundt, synes jeg, ordet. Ja, det er sådan lidt fremmedartet. Ja. Lidt ord, man ikke bruger så meget. Ja. Det kan være, det er derfor, kunstneren har kunne lide det. Ja. Fordi det har sådan lidt hæves over det dagligdags. Ja. Den der ravne gør der ikke noget, synes du? Nej, overhovedet ikke. Det er også en del af det, ikke? Ja. Det er nok her, måske vandet siver ind. Ja, så nok noget frost, tænker jeg. Ja, eller et slag. Frost kommer spændinger, når betonen arbejder. Ja. Fordi at glasset og betonen arbejder forskelligt. Ja. Og derfor kan godt komme spænding. Ja, det er ligesom fuglebad ude i haven, der kan knække. Ja. Hvis man glemmer at tømme det for vand, så kan det godt være noget frostskade. Mhm. En meget sjov form, har du set her? Ja. Ikke? Det er jo sådan nogle bløde. Ikke sandt? Ja. Det ligner sådan noget organisk på en eller anden måde. Sådan du kender du de der præparater, de er tit runde, man lægger under et mikroskop? Ja. Sådan af noget organisk eller noget geologisk eller sådan noget. Det kan også godt se sådan ud, ikke? Ja. Thank you.
Hvor er det, du siger, den sidste er henne? Det er den her. Hvad er det, den hedder? Det er Skysten. Og den er lavet af Lene Søborg. Lene Søborg. Den er lidt uhyggelig, er den ikke? Jo. Blod. Ja, det er jo det. Skyggen er jo rød. Ja, det er nemlig det. Det er jo mærkeligt materiale, plastik at lægge ud sådan på græsset. Det du også se, det er det, du har fotograferet, at der er der gået et hul, og der kommer græs op. Jeg ved ikke, hvor gammel den er. Vi kender ikke årstallet. Men det er klart, at sådan noget plastik kan ikke holde i lang tid. Og prøv at se deroppe, hvor det slår rynker. Det er sådan set en fordel, ikke? Ja. Fordi at det, så ser det mere ud som om, at det ligesom flyder ud der. Ja, nemlig det. Den er meget uhyggelig. Ja. Altså, så det er som om, kunstneren har jo ikke nødvendigvis gjort noget ved stenen der. Den har måske ligget der hele tiden. Det kunne den sagtens. Eller den er bare blevet placeret, ikke? Ja. Det eneste kunstneren har lavet, det er skyggen her. Som er rød. Ja, som blod. Det er som et eventyr eller en film, ikke? Ja. Stenen, klippen græder blod, ikke? Ja. Det er frygteligt uhyggeligt. Med alle de der globale opvarmninger og sådan ting, passer den også meget godt. Det er sådan jorden bløder. Altså, den er måske næsten lidt for voldsom, ikke? Ja. Hvis nu der kommer nogle patienter, som ikke har det ret godt. Ja, man får det ikke bedre i hvert fald. Nej. Men den er flot her til skråningen. Ja. Fordi at... Den går hvor det hele flyder af sig selv, ikke? Ja. Det er som om, man selv ikke har... Man tænker, hvad har kunstneren ind i lavet? Det flyder jo ud af sig selv. Ja. Det er så naturligt, den skal være her, ikke? Ja. Har du prøvet at røre ved det? Det er nærmest gummi. Jamen, jeg tror, det er sådan noget... Det minder mig lidt om de der madrasser, man havde i gymnastik. Ja, det er et tykt lag, tror du ikke? Ja, jo, det er det samme materiale, som de store madrasser, vi lavede af. Det kan godt ligesom, du ved... Fordi det skal sådan ligesom kunne bevæge sig lidt, om det er sommer eller vinter. Ja. Om sommeren udvider sig lidt, og om vinteren træder det sig sammen, ikke? Ja, og se der hul der. Er der hul der? Ja. Så kommer græs op der til næste sommer. Ja, det må der gøre. Jeg tror faktisk, det er nyt, det hul, men det kan godt være, at det bare var mig, jeg ikke så det. Der kommer også snart et hul. Ja. Kan du godt lide, du har fokuseret meget af dine billeder på sådan nedbrydningen. Hvis der kommer lidt mos eller noget græs eller... Alt det, man ikke kan kontrollere, det er du været meget optaget af, ikke? Ja, det er lige, fordi det giver nogle kontraster. Man kan stille sådan en rigtig fin statue op, men hvis man ikke passer på den og gør den ren, som du siger, så kommer der. Så kommer der. Mos og græs og så er den meget, rundt omkring. Så er den meget speciel her, fordi græsset er så grønt, ja. Og den er rød, ikke? Ja. Det er jo komplementærfarverne. Ja, ja. Den lyser rigtig op her i landskabet. Ja, og sådan en modsatte farve. Men alligevel passer sammen. Det passer fint sammen. Det er den største kontrast, det er rød og grøn. Ja. Det er komplementærfarverne. Ja. Men det kan være, at vi har set det, vi skulle se her. Jamen det. Skal vi gå tilbage til indgangen igen? Ja. Det ser jeg. Ja, det gør jeg sandelig også. Det er en stor oplevelse. Det er en dejlig park herude. Ja. Der er faktisk mange fine skulpturer. Jeg tror ikke, at man kan tage æbler med hjem. Nej. Jeg tror, de er for sure. Har du set det træ derovre? Det er ikke helt almindeligt. Nej, det er det. Jeg tror, det er et pæretræ.